Og der er så Jeppe Mehl. Godt tre over ham, kommer let forbi. Og så Gilberto. Der er skudmål med Spellman. Og så er det Drachmann. Oh. Udmærket afslutning og god redning af Stefan Rasmussen. Og her kommer de altså med et kæmpe tryk, Horsens-spillerne. Når først de er fri på kanterne, så bliver der... Der er så en mulighed på et AGF-fører, der går ind i sanden, og det er Søren Berg scorer fra banens midte, fordi Søren Jokumsen har på sig alt for langt ud. Prøv at se Søren Jokumsen der. Det er et rent breakdown, han får der, og Søren Berg, det kan han altså bare. Hans femte mål, og det her er altså scoret fra på den anden side midterlinjen. Og arme Søren Jokumsen. Men lad os se, om det vinder momentum. Så i hvert fald en chance det her til Peter Gravlund. Har han fart nok i støvlerne? Gravlund ind i strafferfeltet. Der bliver lige nok generet af Søren Jensen. Tændt på et straffespark. Ja, det er det. For en gang skyld. Ja. Se igen, Gravlund fri. Kommer ind i strafferfeltet, og der bliver han... Spørgsmålet er mig ikke lige bliver berørt af... Altså, Søren Jensen. Jo, det er sådan, så jeg det i hvert fald, som om han lige kapper lidt af hæng. Sådan er fodbold jo. Igen AGF med mulighed. Gravlund op mod Arne Johansson. Og der snører og tøver. Ja, hvis AGF ikke selv kan spille sig til chancerne, så kan Horsens i hvert fald hjælpe dem igen her. Ja, nu skal vi lige se Anders Nøer. Ja, kluder der. Ja, bliver presset. Vi prøver at stoppe den og tage den med. Drachmann. Så er der omstillingsmål her. Han er ikke offside der, Gravlund. På den rigtige side af midterlinjen. Anders Nøer kommer halsende hjem. Gravlund trækker den anden vej, så den anden vej. Gravlund! 2-0 til AGF. Og dermed er vi nået et historisk højdepunkt i Gravlunds karriere. Han scorer sit Superliga-mål nummer 100. Den her går lige ind og laver en lille kropfinde på Anders Nøer, og så op i nettaget. Sådan gør man, når man scorer mål nummer 100. Og det var lige før, han havde scoret de første 99 med venstrebenet. Det der var i hvert fald med højre ben end Gravlund. Var der noget med, at han scorede sit første mål med højre ben? Ja, det kan vi prøve at se, fordi vi går tilbage til september 1995. Her scorer Peter Gravlund sit første mål, ja. Da han var Vejle-spiller, da han lidt mindre hår. Og der er skudchance. Arne Johansson får ny mulighed. Venstre benet. Ej, ja, ja. Og Søren Jokumsen vipper til Jonas Park. Vi så Lykkehus Jonas Henriksen score. Op under overlæggeren. Søren Jokumsen er jo ikke den største. Han skal også ud i den. Martin Jørgensen. Gennem en fremragende aflevering. Søren Larsen ikke vinke op sig. Søren Larsen kan score sit andet mål. Ej! Det var ikke nogen god afslutning af Søren Larsen. Skidt Horsens igen. Ingen pres på bolden. Holder fire. Barkæden står højt. Søren Larsen finder lidt lomme at løbe fra. Og... Men så skal vi rose pasningen. Afleveringen fra Martin Jørgensen. Nu kan vi også rose Søren Berg her. Kraftfuldt gennembrud. Søren Berg! Og bliver klejt af Søren Jørgensen til Jørgens Bak. Sjette mål her. Det kunne han godt have gjort her. Men... Martin Jørgensen. Og hovedstød der, og den ligger i nettet. 3-0 til AGF. Det er Arthur Sorin, eller Haaland, der får hættet, og så bliver den ret af derinde. Og det rammer i nakken på Lasse Kryger. Ja, og det er noget af det, han er med for. Og så Gravlund, der er inde med at Retor. Jeg ved ikke, om de fællesskab, Gravlund og Retor, får den der bakset ind over. Anders Nøder kan ikke nå den, så den er jo kun slået på stregen. Ja, så er den galt igen. Ja, det er den nemlig. Stefan Petersen kan sætte fart. Ja, det skal han gøre. Han skal gå direkte. Uden om Løjbær, eller hvad? Slot med Slot. Først på Slot, der kunne han have gjort det definitivt. Aldeles færdigt til 4-0. Ja, Stefan P. kan selv overløbe Løjbær, men venter altså. Og det her, det gør bare chancen endnu større, men... Skidt afslutning af Kasper Kjort viser alt for tydeligt, hvor han vil sparke.